47. De her placeringer som nummer henholdsvis 24-68. Ja, så har vi Bernd Frederiksen i Buick Skylark i venstre bane. Det er som nummer 14 i Unlimited, klasse 8. I højre bane Daniel Sønderup i Unlimited med en sagmotoriseret Porsche, og han har en bedste placering som nummer 16. De ligger altså rigtig tæt i to, med henholdsvis 11.95 og 12.15 som deres bedste tider. Så det kan vi jo begge to, der vinder det her. Men der skal ikke ret store forbedringer til, før de rykker op i klassementet. Det gælder for begge to. Det kunne da være lidt sjovt, at en sagmotoriseret Porsche kunne vinde over en Buick Skylark. I hvert fald så har Daniel Sønderup smidt en ordentlig motherfucker tur på. Og så stykker Bernd Frederiksen lige Daniel. Ja, der er til start. Så stak han ellers af. Nej, Bernd Frederiksen, han er long gone. Bernd, han kommer ind i tiden 12-16 til Bernd Frederiksen, Daniel Sønderup 12-83.